Jeg vil her gennemgå HD 2013 ordinær eksamen del 2, som altså handler om vindmøller. Vi har et større datasæt, hvor at vi har 641 vindmøller, hvor der er registreret data. Der er blandt andet registreret hvornår eller hvad kapacitet der er på møllen, og så er der registreret rotordiameter, hvor stor diameteren er på rotoren på møllen, navhøjde, altså hvor høj møllen er, producent, og så er der en, der hedder producent dummy her. Producent dummy, det betyder, at i stedet for at angive producent ved navn, så angiver man det altså ved en talkode, hvor at 0, det står for Vestas og Mikron mølle, og 1 står for bonusmølle. Og Vestdanmark dummy, det er så igen en 0-1 variabel, hvor 0 altså angiver, at møllen er opstillet i Østdanmark og 1 i Vestdanmark. Og placering, det er også en dummy variabel, en 0-1 variabel, altså en binær variabel, hvor 0 er land og 1 er hav. Og så alder her, der står tid i måneder fra ibrugtagning til ultimo 2012. Så det vil sige, det er altså møllens alder angivet i måneder. Ikke? Så jo større en værdi man har her, desto længere tid har møllen kørt. Og så produktion i 2012, den er så angivet i megawatt her. Så går vi ned og ser her på første spørgsmål. For elforsyning i Danmark har der interesse at vide, hvor stor produktion der er på de enkelte vindmøller. Lav et histogram for variablen produktion 2012. Giv en kort beskrivelse af variablen 2012 herunder relevante nøgletal samt en kort beskrivelse af fordelingen, altså histogrammet. Estimer middelproduktionen og opstil et 95% konfidensinterval, og så skal man give en fortolkning af konfidensintervallet. Hvis man skal foretage sådan en analyse her, så er det altså tale om deskriptiv statistik. Jeg har åbnet selve jump-filen, som fulgte med eksamensopgaven, og så skal vi altså ind og kigge her på den, der hedder produktion 2012, den variabel, der er produktion 2012. Jeg kan tage den her i distribution, eller gå op og tage den i analyze distribution, og her der har vi den så produktion 2012, og jeg siger OK, så får jeg så output ud her, så kan jeg stakke det, og så kan jeg så gå ind og bede om for eksempel yderligere variable her. Jeg kunne godt tænke mig måske at få oplyst, hvad IQR var, interquartile range, skewness og kurtosis. Og så siger OK her. Det ser ikke umiddelbart ud, som om at fordelingen er normal. Den ser nærmest sådan en smule bimodal ud. Der er ligesom to toppe, som kunne indikere et eller andet med, nu er det jo produktionen, at der er en stor klump af møller, der ligger omkring en eller anden produktion hernede. Og så er der åbenbart også en gruppe møller, som har en væsentlig større produktion, kunne man umiddelbart formode, når man ser på de data her. Og så kan vi i øvrigt også se her, at medianen er 5,21, middelværdien er 5,97, hvilket indikerer, at der kunne være en højere skævhed. Og når vi går ned og kigger på skævhed, kan vi se, at den værdi også er positiv. Det er kurtosis også, det vil sige, at fordelingen er tilsyneladende mere spids i det, end den typiske normalfordeling. Men bare ved at se på vores histogram, kan vi jo se, at den ikke har nogen klokkeform overhovedet. Og hvis vi går herop og kigger, der kan vi så se, at der er nogle forskellige outliers her. Det er angivet ved de grå prikker her. Ja. Vi kan så se her, hvad der er skrevet som i den vejledende løsning. Møllerens produktion varierer rigtig meget. Histogrammet viser en nærmest topuklet fordeling. Det var det, vi lige nævnte. En klump af normale møller plus nogle væsentligt større møller. Fordelingen er nok højere skæv, det kan ses af boxplot, men histogrammet nuancerer vurderingen. Ja, og det man mener med, at histogrammet nuancerer vurderingen, er, at her kan vi jo se, at den ser bimodal ud, så det er svært at tale om højere skævhed, når vi måske i virkeligheden faktisk har to forskellige fordelinger, alt efter hvad type mølle, der er tale om sandsynligvis. Og så er der så angivet minimum og maksimum, og median og gennemsnit, og så bliver vi bedt om i
se og estimere middelproduktionen og opstille et 95% konfidensinterval. Det man så har gjort er, at man har gået ind og sagt, at middelværdien er 5,97, og så 95% konfidensintervallet, det er så mellem 5,66 og 6,28. Så når vi skal give en fortolkning af konfidensintervallet, kan vi altså sige, at den forventede middelproduktion med 95% sikkerhed vil ligge mellem 5,66 og 6,28 for en vindmølle i Danmark, forudsat at datasættet her er repræsentativt. Så med 95% sikkerhed vil konfidensintervallet omfatte middelværdien i populationen, som altså er det sande gennemsnit, og populationen er jo så alle danske vindmøller. Vi vil så se her på det næste spørgsmål, spørgsmål 2.2. Det er en almindelig holdning, at møllerne er større i Vestdanmark sammenlignet med Østdanmark. Definer variablen Vestdanmark som en nominel variabel og lav et boksplot for rotordiameter. Estimer den forventede rotordiameter for møller i Vestdanmark henholdsvis Østdanmark. Test om den forventede rotordiameter er den samme i Vest- og Østdanmark. Angiv her ved hypoteser, signifikant sandsynlighed samt teknisk og let forståelig konklusion. Er der tilbøjelighed til, at møllerne i Vestdanmark er større, forstået at de har større rotordiameter? Og det vi bliver bedt om her, det er selvfølgelig at først at og ændre variablen, der hedder Vestdanmark, den er angivet som en dummy variabel, og i datasættet, så var den oprindeligt angivet som en kontinueret variabel, det vil sige, den så sådan her ud. Hvis den står sådan her i datasættet, går man altså ind og højreklikker og vælger nominel. Sommetider, hvis man skal gå fra nominelt til kontinueret, så kan det være, den er angivet som nominel character, så kan man ikke bare lige gå ind her og rette det, så er den gradet ud. Hvis man så i stedet for går op og vælger column info ud for den variabel, man ønsker at vælge, så kan man gå ind her og rette datatypen til numeric, inden man retter hernede til continuous. Men nu skulle jeg jo gå den anden vej her. Den var allerede sat rigtigt. Jeg skal lige sige, at der er en lille differens imellem de resultater, jeg får ud, og de resultater, der er i den vejledende besvarelse af eksamensopgaven. Jeg ved ikke, om der kan være datasættet kan være blevet brugt til et eller andet, eller jeg kan være kommet til at ændre noget, men altså metoderne er selvfølgelig de samme. Vi vælger Analyze her, så vælger vi Fit Y by X, så går vi ind og vælger, det vi ønsker er jo at tegne boxplot, og vi skulle angive rotordiameteren som responsvariablen, det er en kontinuerlig variabel, som vi deler op på to faktorer, enten er det Vestdanmark, eller også er det Vestdanmark ikke, altså så vi bruger den der Vestdanmark dummy til at splitte dem ud på to faktorer. Og så klikker vi OK, så kan vi altså se, her har vi Østdanmark, hvor stor rotordiameteren er, og her har vi Vestdanmark, og det kunne godt se ud, som om der er en lille forskel i niveauet, men vi prøver at tegne boxplots ind med quartiles, og så skulle vi i øvrigt også teste, om der er en forskel på møllerne mellem Øst- og Vestdanmark og rotordiameteren. Det kan vi gøre ved t-testet her. Det man tester her er H0 hedder my Østdanmark er lige med Vestdanmark, nu er det jo så angivet her som 1 minus 0, det betyder faktisk, at det vi tester her, det er om my for 1, det er jo Vestdanmark, my Vestdanmark minus my Østdanmark er lig med 0. Så det er egentlig den test, vi foretager, kontra at det er forskelligt fra 0. Det er altså en tosidig alternativ hypotese. Man kan også sagtens skrive det op som my Vestdanmark lige med my Østdanmark som nulhypotesen, og så alternativ hypotesen er my Vestdanmark forskellig fra my Østdanmark. Middelværdierne altså. Og så kan vi så se her, at vi har så fået en signifikant sandsynlighed ud. Der, man skal jo altid læse her. Her står der større end numerisk t. Det betyder, at det er den tosidige alternative hypotese. Det her er den etsidige alternative hypotese opad. Det er den etsidige alternative hypotese nedad. I det her tilfælde betyder den etsidige alternative hypotese opad, eftersom vores nulhypotese hedder 1 minus 0, altså Vestdanmark minus Østdanmark. Så hvis vi får en positiv værdi her, så indikerer det altså, at vi tester om my
Vestdanmark er større end My Østdanmark. My Vestdanmark er større end My Østdanmark. Og tilsvarende her tester vi så, om My Vestdanmark er mindre end My Østdanmark. Men vi har den første tosidige alternativ hypotese, og vi får en signifikant sandsynlighed her, der er på 0,0055. Og den er lidt anderledes i den vejledende besvarelse, men under alle omstændigheder er konklusionen, at vi forkaster klart nulhypotesen, fordi at signifikanssandsynligheden er væsentligt mindre end vores signifikansniveau på 5%. Og det vil sige, at vi kan sige, at der er forskel på møllerne imellem Vest- og Øst-Danmark. Vi kan jo ikke gå ind og se her, at forskellen, differencen, den hedder 1,81, så det vil sige, at middelværdien for Vest-Danmark er større end for Øst-Danmark på denne her rotordiameter, så Vest-Danmarks middelværdi her er større end Øst-Danmarks, og det kan vi jo også gå ned og se hernede. Og vi konkluderer, at forskellen er altså signifikant. Et var jo Vestdanmark her. Og her har vi jo et nedre og øvre grænser for konfidensintervallerne for henholdsvis Øst- og Vestdanmark. Og vi kan også se her, at den øvre grænse for Østdanmark 29.028 ligger under den nedre grænse for for Vestdanmark, hvilket indikerer, at vestdanske møller altså er større end østdanske. Okay, så kigger vi lidt videre her, så kan vi se, at vi brugte jo et t-test her. Vi har en lidt forskellig sandsynlighed her, men metoden er fuldstændig den samme. Vi ser nu på variablen producent. Det er en nominel variabel. Vi skal lave et boxplot for produktionen i 2012 og sammenligne de tre producenter. Det vil sige, at vi skal dele de forskellige produktioner op på, om det er Bonus, Mikron eller Vestas møller. Og så skal vi estimere den forventede produktion for de tre forskellige mølletyper, mølleprodukter, altså Bonus, Vestas og Mikron. Opstil 95% konfidensinterval for Bonus og Vestas og Mikron. Og så skal vi teste, om den forventede produktion er den samme for de tre producenter af vindmøller. Og der er vi jo så ude i noget med et F-test, hvor det er noget med my bonus er lig med my mikron er lig med my vestas. Og så er alternativhypotesen endelig ikke my bonus forskellig fra my mikron forskellig fra my vestas. Det må vi aldrig skrive. Der skal vi skrive, at mindst to møller er forskellige, eller også skrive, at ikke alle møller har samme middelværdi my. Okay, så vi prøver lige at gå ind og lave boxplottet. Så jeg tager fedt y by x, så tager jeg produktion i 2012. Der var den. Og så går vi ind og ser på producent. Sådan, og så får vi så vores output her. Så lægger vi boxplots ind med quantiles, og så kører vi en test her. Og så får vi en F-teststørrelse, der indikerer, det er jo en meget lille signifikant sandsynlighed her, langt mindre end 5%, så det vil sige, at vi forkaster nulhypotesen om, at my bonus er lige med my mikron er lige med my vestas, og det vil sige, at vi konkluderer altså, at mindst to af møllerne er forskellige, eller ikke alle møllerne har samme middelværdi. Og hernede, der har vi jo så nedre og øvre grænser for 95% konfidensintervallerne for Bonus, Mikron og Vestas møller og middelværdierne, som vi jo også går afrapportere. Og vi kan lige se hernede på, hvor blev den af der. Her der kan vi se, at de er skrevet ind konfidensintervallerne, og her der har vi nulhypotesen, H0, my bonus, lig my vestas, my mikron, og så mindst to af forskellige, og signifikant sandsynligheden her, som altså er F-test. Og vi kigger videre på den næste 2-4 her. Estimer for hver af de tre vindmølleproducenter andelen af vindmøller, der er opsat i Vestdanmark. Så nu skal vi altså ind og se på de tre vindmølleproducenter, og så angive, hvor mange er opsat i Vestdanmark, og kigge på, om der kan være forskel på
forskel på mølle.